skal i dag lave en video, som jeg har glædet mig vanvittigt meget til. Og det skal siges, at den her video er hverken betalt eller sponsoreret eller noget som helst. Men som I kan se her, Tops, som laver de her klassiske fodboldkort, vi har samlet på dem alle sammen. Jeg gjorde i hvert fald meget, da jeg var yngre. Vi har altså gjort det i flere år. De har sendt mig. Ja, altså, ved du hvad, lad os bare gøre det igennem. Her har jeg 10 pakker. 10 flere pakker. Her er der 7. Her er der 7 yderligere pakker, hvor der er sådan en anden en her, hvor der også er jeg ved ikke, den er gennemsigtig, spændende. Og så har de så sendt mig, vi kan se, 2-4 forskellige af de her booster tins. Og så sendte de mig ud over det, der var også lige en anden en, hvor der lå sådan den her og det her sammen. Så i alt, jeg ved ikke hvor mange pakker vi har, været sådan fucking 30 plus pakker eller sådan noget, den stil af 4 af de her booster tins. Fuldstændig vanvittigt. Kunne du også godt tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins? Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden KRAUSETHECHECKOUT, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så jeg har selvfølgelig en uendeligt mange gange tak til dem, men igen, det jeg siger, det er, at det er ikke sponsoreret eller noget. De har bare sendt det til mig gratis, og så sagde de, at jeg kunne selv lave noget content med det, hvis jeg havde lyst. Og selvfølgelig har jeg lyst til det, bro. Så jeg tænkte egentlig bare sådan, jeg har lagt nogle af pakkerne til side. Jeg har faktisk fået lidt flere, end det, jeg har vist her. Noget af det bliver brugt til nogle andre videoer selvfølgelig, men jeg tænkte bare, bare prøve at lave en video her, hvor vi går bare, altså, seriøst, det her er min barndomsdrøm. Altså, hvis du havde tænkt mig, hvis du havde fortalt mig dengang, jeg var været sådan 10 år eller sådan noget, 12 år måske, og samlet på de her kort her, hvor du fortalte mig, at jeg vil have så meget succes med YouTube, at jeg vil få sendt gratis packs, brother. Altså, jeg vil have gået fuldstændig mok dengang. Jeg ville tænke, det ville være det helt værd. Så ja. Og det skal jeg sige, der er 12 kort i hver pakke, lige ud over den her ene, hvor der åbenbart for sådan kun er 6 i. Og så har vi den her, som sagt, der er gennemsigtig. Det er spændende. Og det skal faktisk også lige sige, at det her, det er åbent. Det, jeg vidste ikke, hvad der var her. Jeg har fået sådan en random, hvid, sådan konvolut-agtig ting. Jeg anede ikke, hvad der var nede i, så jeg åbnede den bare, inden jeg overhovedet nødt til at optage. Og det var lidt irriterende, fordi nede i lå der faktisk i sådan en lille plastiklomme her, en Luis Diaz i sådan en limited edition, hvis I kan se det her. Yes, så den er nede i sådan en lille fin plastiklomme og alt muligt, I kan se her. Mega sejt. Igen, ja, jeg vidste ikke, hvis jeg vidste, der havde været noget exciting hernede i, så jeg selvfølgelig gemt det. Jeg tænkte bare, der var et eller andet papir eller sådan noget. Nej, der var simpelthen et special card. Så ja, men ja, vi kan se, vi har selvfølgelig den her, vi har den her gennemsigtige pakke her, og igen, aner ikke, hvad der foregår hernede i, men lad os da prøve at åbne den, lad os se. Oh shit, okay, så vi har en Ryan Kent i limited edition, Pau Torres i limited edition. Det her, det var Ryan Kent, og det her, det var en Pau Torres, og så fik vi altså også ham her, ja, ham her. Nice, så det var bare sådan en random limited edition kort, okay, not bad. Og så kan jeg se, at jeg har åbenbart så også, ja, en app, som sagt, man kan downloade også, hvor du så kan få nogle gratis limited edition kort derpå, også spændende. Jeg fik faktisk også en game guide med her, hvor der vitterligt står sådan alle de forskellige special cards, man kan få. Og jeg kan ikke engang, altså, det er helt vildt, altså, der er alle mulige first edition, der er selvfølgelig bare base cards. Og så det fede det hele er faktisk, altså, der er de her, ja, signature cards, der er vitterligt kort, der bare er sådan, altså, så vidt jeg kan forstå, ægte signerede kort, så det kan selvfølgelig være nice at pakke en af de helt store af dem, men lad os nu se. Men ja, lad os få startet med at åbne den her pakke her med kun 6 kort i. Jeg ved ikke, jeg er ikke sådan en pakkenørd. Jeg ved ikke, der er sikkert en eller anden bestemt måde, man skal gøre det på, som det er mega fedt. Men lad os bare se, hvad vi får. Vi har den første her. Der får vi en, okay, det er så, der er sådan en spil, åbenbart, jeg har fået sådan en gameboard med, altså du kan spille rent faktisk spillet på. Det er meget mere fancy, end det var dengang, jeg spillede i hvert fald. Der er åbenbart sådan en injury card her. Okay, spændende. Så har vi et agent. Card, et varekort, what the hell, what the fuck is this? Og et dommerkort, okay, what the hell, jeg ved ikke, jeg tænker, hvis det er de her type kort her, der ligger sådan de fleste pakker, så springer jeg selvfølgelig bare dem over, det er ikke fordi, de skal sidde og se alle dem, men det er selvfølgelig klart, det giver mening, man skal også have nogle af de almindelige standardkort, men nu kommer vi til det lidt mere spændende, vi har altså, at der står Real Madrid, jeg kan se ryggen her på det første, der står altså Real Madrid, okay, og vi får en, oh shit dude, vi får en Vinicius Junior Limited Edition. What the hell? Igen, altså igen, jeg ved ikke, hvor godt det her rent faktisk er, men det ser jo vanvittigt godt, og det er et fedt kort i hvert fald. Golden og det hele, jeg kan lide det. Og så har vi et Liverpool-kort, og vi får endnu en limited edition. What the hell? Vi får en trend den her gang. Også fordi, prøv lige at mærke til, der er forskellige, igen, der kan man se de her forskellige kort, fordi her har du en trend, det er sådan lidt sortere i det. Og så har du et her, det er mere sådan gyldent. Er sort overhovedet ordet, det ved jeg ikke. Men du har sådan forskellige limited edition-kort. Du har et sort, du har et gyldent et. Okay,
What the hell? Fuck, hvor nice. Igen, jeg ved ikke, hvor rare det her det faktisk er, men fed kort om, altså under alle omstændigheder. Men lad os hoppe videre den her gang. Nu hopper vi så til de store pakker med 12 forskellige kort i. Okay, den her gang er lidt spændende, fordi prøv at se her. Hvis jeg har den på den her måde, så er der et kort her. Hvis jeg vender den om, så er der et kort her også. Så jeg kan ikke sådan rigtig, hvordan fanden skal vi lige gøre det. Men lad os, I guess, vi starter ud med den her. Det er en Manchester United kort. Og vi får en, vi får en Tony Marshall. Tony Marshall came from France. Og hvordan ellers lyden nu går. Jeg kan ikke huske sangen. Der er nogen United fans, I må lige rette mig. Anyways, vi får selvfølgelig også, som jeg også kunne sige, Mohamed El-Sidlens. Mohamed El-Nene, shout out til ham. Vi hopper videre. Bayern München her, det er nogle store kort. Den her får vi en Tanguy Nianzou. Ja, det hørte jeg om. Tja, den næste kort, PSG, og foran Mauro Icardi. Okay, nice. Atletico Madrid, næste kort. Matheus Cunha. Borussia Dortmund får vi Karim Adeyemi. Så har vi en Real Betis-spiller til sidst, og det er Borja Iglesias. Okay, nice. Så kommer vi så til, okay, shit, nu kommer der en masse special card. What the fuck? Jeg kan bare se, prøv at se alt det her, der skinner lige pludselig bagved. Vi har først og fremmest en, vi har en Florian Wirtz fra Leverkusen, fair nok. Så har vi sådan en, what the fuck, dude? Okay, så vi har en stopper, Donnarumma. Nu vender jeg det lige på hovedet igen, så jeg ikke kan se resten af kortet med det samme. Vi har en Donnarumma her, som en eller anden stopper. Ser nice ud, fedt special card. Vi har den næste, også special card. Det her, det er en club, et eller andet club. Kort, Verratti, special card, what the hell, og vi hopper videre til, at det, der er Barcelona bagpå, og vi får en next gen, Nico Gonzalez, igen endnu de her special cards, selvfølgelig det her, det giver nok mening, det er sådan noget agtigt, ja, lidt som Future Stars i FIFA, nice, og så har vi til sidst med Real Madrid på ryggen, og der har vi altså en, nice, en David Alaba Warrior, jeg er jo lige over, at I ikke rigtig kan se det ordentligt på grund af refleksionen, I kan se det her. Det er meget, meget fint kort, det her faktisk. Altså, det er virkelig fedt design. Det er noget, jeg synes allerede nu, efter jeg har sådan åbnet mange af dem. Altså, det er et nice design, der er på dem her. Det her sådan, ja, agtige holographic, kan man sige. Det ser virkelig, virkelig fedt ud. Men anyways, videre til næste pakke. Her der har vi, vi får en Heung-min Son. Nice. Altså, jeg håber selvfølgelig på, mit mål med det her, det er, at vi skal complete Chelsea's collection. Problemet er bare, at jeg har ikke fået en eneste Chelsea-spiller så far. Det er virkelig, virkelig skidt. Her får vi så simpelthen også, vi får sådan en klub. Altså, vi får bare klubben nu. Vi får bare Celtic. Ikke nogen spiller, vi får bare Celtic, som det er. Okay. Emilien Kovic-Savic den her gang. Også nice. Vi har en spiller fra Dortmund også, for Rafael Guerreiro. Og så tager vi selvfølgelig den lille unge dreng. Vi tager en Gavi fra Barcelona. Okay, nice. Han har sikkert også et sådan next gen card, I guess. Eller måske er han også for god til det. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke helt, hvor de sådan trækker stregen. Anyways, vi har nogle special kort her, som I kan se igen. Det skinner. Vi starter altså ud med, vi får igen en af de her stopper her. Vi får en Jan Oblak stopper. Very nice. Vi får endnu et warrior kort. Okay. Får ham her Gabriel. Ham her siger jeg som om det er sådan ham. Jeg ved ikke om jeg hørte ham. Det er Gabriel fra Arsenal, fordi det her warrior kort er også et virkelig, virkelig fedt design. Elsker det. Vanvittigt fedt design. Vi får en next gen også. Det her det er jeg kender ham med Mick. Det er en eller anden Gutierrez. Og det er derfor jeg mener, at ikke om Gavi er med på, fordi de her next gen spillere vi har fået har været sådan, altså det har ikke været ligesom i FIFA, hvor du bare sådan får, altså der har du Enzo Fernandes for eksempel, Future Star, selvom han egentlig allerede er en ret etableret spiller. Det her, det ligner sådan virkelig, altså, det er ikke en, man bare sådan har set spillet sådan 40 gange før allerede. Og så har vi altså det sidste kort, det er det her Club Special kort, Bernardo Silva fra City. Okay, så det ligner, der er sådan en god mængde af special cards faktisk i hver eneste pakke. Så det er rimelig nice. Der er altid noget exciting ved at åbne dem, kan man sige. Og det er fedt. Og så er jeg så fremme ved special korten igen. Jeg tænker sådan nu, altså nu åbner jeg mange af de her pakker her, og jeg kommer ikke til at bare vise jer sådan, altså hver enkelt lille spiller, fordi, altså igen, så skulle jeg sidde og se få Grimaldo, Thomas Lemar, Kurt Zuma, en eller anden Lazardi fra Lazio. Det bliver også lidt kedeligt i længden, så vi hopper bare, altså med mindre der er noget spændende at vise, så får jeg dem selvfølgelig. Men ellers så bliver det bare direkte til de her special cards. Så vi har altså den første her, det er en Bukayo Saka, simpelthen matchwinner. Et Europa League kort, og det er jo ret vigtigt at huske på det her, at der er både Europa League, Conference League og selvfølgelig Champions League. Så selvom man holder med en lille miniput klub som Arsenal, sjov, jeg ved det godt, så kan man altså stadig godt få de her kort med dem også. Jeg er stadig pissed over, vi har ikke fået et eneste Chelsea kort endnu. Altså how the fuck, vi har fået fra United, vi har fået fra City, Arsenal, Tottenham, Liverpool har vi endda. Ikke Chelsea, det sidste top 6 hold, vi faktisk mangler. Men vi har endnu en stopper den her gang. Er det en god gammel Upamecano
fra Bayern. Så har vi Next Gen Moro fra Lazio. Okay, nice. Og til sidst har vi altså en Rodrigo Bentancur. Og jeg ved ikke, hvad det her for et special card er. Igen, det står alle sammen i den der guide, jeg viste jer før, så man kan selvfølgelig tjekke det ud der. Men jeg synes, det var sådan... Altså, der var så mange, det var rimelig svært sådan, at huske dem alle sammen, så jeg har allerede glemt dem igen. Hey, og vi får her en Kevin De Bruyne. Det igen hans normale kort, men stadig nice, en lidt bedre at få selvfølgelig. Og så får vi altså endelig vores første Chelsea. Okay, er I klar? Vi har den her. Jeg har ikke set kortet endnu. Lad os se, hvad der gemmer sig. Det er Mateo Kovacic. Okay, det er et nice pull. Det er faktisk et virkelig decent pull, hvis det skulle være nogen fra Chelsea, fordi det kunne også være typisk, så får du sådan... Hvad er det, Chelsea eller sådan noget? Okay. Nice. Men Mateo Kovacic, I'll take it. Og så har vi altså her også vores special cards fra den her pakke. Vi har først og fremmest en Saïd Benrahma. Igen med det her, der er ikke rigtig lige, der står ikke noget på, men fuck, det er fedt design igen. Prøv at se, hvordan det sådan skinner helt næsten. Det er vanvittigt fedt. Vi får en Benrahma fra West Ham. Vi har et PSG-kort. Og vi får en... what the fuck? Okay. What? Et man of the match signature style af Achraf Hakimi. Fra PSG. Det er sådan på siden af en mulig. Fuck, hvor nice. Igen, det er det her. Der står der de her signature style cards. Hvor det her, jeg går ud fra det her, short nok, ser ikke, hvor du kan tydeligt se det. Det er ikke et autentisk et. Så du kan både, så vidt jeg forstår det, så kunne man både få de her sådan, jeg skal holde det op foran kameraet ordentligt. There we go. Du kan både få det sådan, altså hvor det bare er ligesom her, hvor det bare sådan er printet på. Men du kan også få sådan rigtig autentiske autografer. Okay, nu sad jeg bare lige og læser det her igennem. Bare lige for at få et helt godt overview. Så du har selvfølgelig sådan de helt almindelige standardkort. Så har du sådan nogle specielle game changer cards. Det er sådan, altså det er virkelig sådan nogle rare kort åbenbart. Total exclusive. Så kan jeg sige, okay, der er de her Crystal Parallel Foil cards. Hvor du egentlig bare får sådan, der er sådan lidt et specielt design over kortene. I don't know, I kan se dem her, I guess. Hvor det er sådan, det er sådan pretty much, jeg ved ikke om det er nogen af dem vi har fået, hvor der ikke rigtig står noget på. Men så har du også de her mirror foil cards herover. Der har du også sådan noget som de her stopper, match winner, Rory og så videre. Dem har vi fået en del af efterhånden. Og så har vi til de her, okay, der har vi de her holographic foil cards, hvor du har de her man of the match signature styles. Der er altså kun, der står der 54 af dem man kan skaffe, så det er sådan en semi-rare i hvert fald, hvor man også kan få, der får du også de her next-gen kort i. Og så har vi altså også nogle legend holographics, så du kan også få legend kort. Der er altså både der er lige en lille Lautaro, der ligger og chiller der er en Cantona, Pirlo selvfølgelig. Okay, der er også nogle forskellige, der er sådan nogle Black Edge cards, Heritage cards. Meget spændende alle sammen, det er ikke fordi jeg skal sidde sådan og kigge. Oh wait. Oh, prøv lige at tjekke det her. Tjek det her boys. De her, er det dem her? Ja, Heritage cards. Det er sådan literally, altså designet fra dengang, det var dengang, jeg samlede på dem. Oh my god, det er sådan det gamle design, fuck hvor fedt. Og så har du også nogle Black Edge cards, de ser altså også virkelig, virkelig nice ud. Fuck hvor blæret. Lad os bare lige speedrun igennem resten her. Vi har først og fremmest nogle af de her club cards. Der står der sådan en hvad, 1 i 6 pakker, så de er sådan en lille smule rare. Vi har allerede fået, jeg tror det var en enkelt af dem, eller var det to. Så har vi sådan nogle som de her Chrome Preview cards. Det er nok dem vi har fået. Det er dem vi har fået en del af indtil videre, som jeg ikke rigtig fattede hvad det var. Og så har vi de her Pro Elite Shield cards også, som ser rimelig spændende ud. Okay, I don't know, yeah. Fair. Og så kommer vi altså til selvfølgelig, det er helt spændende. Vi har først og fremmest nogle af de her Limited Edition kort. Vi har Black and Gold Limited Edition cards. Tin Exclusive Limited Edition Cards, det er nogle man kun kan få i de her, gætter jeg på, så spændende, når vi begynder at åbne dem selvfølgelig. Der står også her på hjørnet, de er rare, så det er jo egentlig ikke helt dårligt, vi har pakket nogle af dem allerede. Og sidst men ikke mindst, så har vi altså de her ultra rare, og det var det jeg snakkede om. Du har først og fremmest de her Relic Cards over til højre, I kan se, og så er der så også ultra rare Genuine Autograph Cards, hvor der er 25 forskellige spillere i alt at samle, som, altså hvor det er deres... Deres autograf. Nå jamen fedt, så fik vi lige tjekket det ud, og det kom jeg også på grund af, at jeg fik det her nice Hakimi-kort, så ikke dårligt. Og vi har altså stadig lidt flere endnu fra pakken. Vi har først ham her, Styler Julian Brandt fra Dortmund. Fair play. Og så har vi altså til sidst en Scott McTominay Enforcer. Big up til gode gamle Scott McTominay. Og har vi flere special cards. Vi har først og fremmest en Leroy Sané Styler card. Nice, vi har en Pierre-Emerick Aubameyang i det her matchwinner, da han stadig var i Barcelona. Well, det er lidt akavet. Der står også Champions League oppe i hjørnet. Det er meget akavet. Der burde stå Europa League. Når der er vendt, er de heller ikke med længere. Damn. Så har vi altså i den næste her, vi har en captain står der. Jeg går ud fra, at det er noget specifikt, men det er det her igen, det her fede holographic. Prøv lige at tjekke.
dyrk lige det design der, dude. Fuck, det er fedt, man. En James Tavernier simpelthen fra, hvad hedder det, Rangers. Og så har vi altså det sidste kort, og det er... Boys. Det var en legend. Go gamle Brian Laudrup, mine damer og herrer. Fuck, hvor nice. Vi har lige siddet og kigget på de der legend cards der. Fuck, hvor fedt. Jeg ved ikke, hvor rare de er, men af alle special cards, så er det, eller af alle legends, så er det fucking fedt, vi får selvfølgelig den danske Brian Laudrup. Fuck, hvor fedt. Den er jeg glad for, den her so far. Virkelig, virkelig et nice kort at få os. Okay, vi får endnu et klub, bare også sige, hvad den havde jeg så allerede i forvejen. Det minder mig virkelig om de gode gamle dage i skolen, hvor man var sådan, man fik alle sine duplicate cards og tog dem med og var sådan lidt, er der nogen, der vil bytte? Jeg har den her klub. Hvad er der selv? Hvad fuck, hvor fedt. Jeg elsker det. Jeg elsker alt ved det her, mand. Vi fortsætter selvfølgelig. Vi får endnu en af de her Man of the Match Signature Style Cards. Også et virkelig, virkelig fedt design. Igen med det holographic dernede. Jeg elsker det. Vi har altså den her gang Kevin Folland fra Monaco. Og så har vi en professionel Kimpembe Warrior Style. Eller ja, bare Warrior hedder det. Og så har vi en Thibaut Courtois Shopstopper. Eller bare Stopper. Igen hedder det, jeg skal kalde det rigtige navn. Men ja, en Stopper Courtois. Okay, og til sidst har vi kort fra Bayer Leverkusen. Det var et almindeligt standardkort. Det var meget antiklimatisk. Men ja, jeg har stadig 20 pakker tilbage, kan jeg se, jeg har talt til herovre. Jeg tænker igen, vi skal ikke bare fyre dem alle af på én video. Lad os prøve at tage nogle af de her booster-tins i stedet for. Vi har den her grønne booster-tin. Der er 4 forskellige booster-tins i alt. Der er en grøn, en blå, en lilla, og jeg kan ikke huske, hvad den sidste er. Det er en rød. En rød. Okay, jeg har 2 grønne, og så har jeg så en blå. Og en lilla. Lad os starte ud med den her blå og grønne her i hvert fald. Så lad os se, jeg aner ikke hvad sådan, altså der er der noget guaranteed i, man får eller sådan noget. Jeg ved ikke engang, hvor mange pakker man får i den, eller undskyld, hvor mange kort man får i den, men lad os åbne op. Og lad os se, og vi har det simpelthen fint pakket ind i endnu mere plastik. Yay, hurra for plastic waste. Men lad os åbne den, og lad os se, Jesus Christ. Okay, først og fremmest styrk lige. Hvor vanvittigt mange kort der er i de der booster tins der. Hold da kæft, mand. Vi tager sådan en Almoso her i sådan en lidt special. Igen det der special holographic der. Vi får, den her gang får vi en Marco Verratti i den her Club Edition. Jeg elsker også det design. Vanvittigt fedt. Vi får så en, vi får en Josko Guardiol. Fremtidig Chelsea-spiller. Let's go. Nej, stop nu af. Men her var der så faktisk en next gen-spiller af en spiller, hvor man er sådan, okay. Det er en, man har set spille før. Det er en, der er sådan rimelig etableret. Fair play. Den næste her. Oh my god, mine damer og herrer. Vi tager selvfølgelig endnu en af de her legends her. Den her, der får vi en Cantona. Jeg ved ikke, om der er andre legends end de 3, vi så i bladet før. Men altså, I don't know, fordi vi har kun fået 2 af dem, mens vi har fået af Brian Laudrup og Cantona. Men fuck, hvor lækkert. Dyrk lige den der lækre lille Cantona. Okay, fuck hvor fedt. Igen, fedt kort. Og så har vi altså også her en... Og vi har endnu et next gen kort. Vi har en Badia Shield, som så Chelsea har hentet nu. Jeg havde ikke hørt om ham, før vi hentede ham, to be fair, så... Ja. Yeah. Jesus, der er også bare mange special cards i den her. Altså, jeg sidder bare sådan der... Altså, I'm sorry, jeg sidder bare bladret igennem det nu. Prøv at se alt det her holographic, der er ind imellem, og jeg ved ikke hvad, mand. Jesus, så er limited edition kort, alt muligt også. Vi har først og fremmest, vi har de gode gamle heritage kort. Den her gang får vi en med Eder Militao. Fuck, det er altså bare fedt. Det er vitterligt sådan her, altså stats, mundstats, jeg stod på osv. Det var vitterligt sådan, det så ud dengang, jeg samlede på det. I hvert fald noget i den stil her, så fuck, det er fedt. Elsker det design. Fedt, at de sådan ligesom holder det ved live på den måde, kan man sige. Vi får endnu en Gabriel Warrior. Endnu en Jan Oblak Stopper. Jeg mener, at vi fik Jan Oblak en gang allerede. Vi tager den her gang en Marc-André Ter Stegen i Stopper-version. Okay. Og vi får en Rodri. En Forser. Jesus, det er jo bare special card. Altså, alle er special cards. Har der overhovedet været et enkelt almindeligt kort? Måske har der været et enkelt almindeligt kort i den her pakke eller sådan noget, indtil videre. Jeg er stadig sådan lidt, vi har stadig kun fået været en Chelsea-spiller. Altså, vi har fået Badia Shield, okay, fair, men han er ikke i Chelsea-versionen. Og vi har fået Brian Laudrup, jeg gætter, han spillede Chelsea også, men der står Rangers på en fucking kort. God damn it. Okay, vi fortsætter. Vi får en Gerard Piqué af alle. Nice. Shout out Shakira. Hun er queen. Men Gerard Piqué, low-key, også bare fucking shithouse. Elsker det. Og så har vi altså her en... vi får en Kobel den her gang. Stopper fra Dortmund. Og endnu et Chelsea-kort. Tjek det her bagpå. Lad os se, hvad får vi her. Vi får en... Vi får Matteo Kovacic igen. For fuck's sake. Altså er der, jeg ved godt, jeg læste faktisk noget med, man kan se hvor mange forskellige spillere der er. Det er noget med Chelsea, er der egentlig ikke super mange spillere af, så fair nok, I guess, men stadigvæk.
what the fuck er det her? What the fuck er det her for et special card? Vi får et limited edition. Den er grøn. Er det fordi, at den er sådan specifik til den grønne æske? I guess? Ja, det er rigtigt. Der står det her med, og det er nemlig rigtigt. Der står der her, tin exclusive. Det vil sige, du kan få Leongoretzka i den grønne, Haaland i den blå. Hvem har vi her? Vi har en, er det en Pedri i den røde? Og selvfølgelig en god gammel Messi i, hvad hedder det, i den lilla. Okay. Og den lilla har jeg jo faktisk ikke. Spændende. Det går fedt med en Messi. Men okay, fedt. Spørgsmålet er så, altså, hvor sjældne er de så? Fordi er det bare en, du bare sådan nærmest får i hver eneste, altså, at de har tins her været. Men i hvert fald ligegyldigt hvad, er det et latterligt fedt design. Det er vanvittigt fedt lavet, så not bad. Og vi får en Chelsea igen. Vi får en Chelsea. Den gang står der Defender bagpå, så det kan ikke være Mateo Kovacic. Er det så tilfældigvis en god gammel Thiago Silva? Selvfølgelig er det det, mit dag var her. En af mine yndlingsspillere of all time. Også før han skiftede til Chelsea. Fuck, hvor fedt. Den er jeg glad for. Men nærmest mere glad af den samtlige special cards so far. Vi hopper videre. Vi får... og vi får endnu et limited edition kort. Denne gang er det her guldkort med. En god gammel Aubameyang-base. Fuck, et fedt kort også. Igen, elsker det her design med guldet. Fedt. Well, og med det, så tænker jeg, at det sidste, vi gør i den her video her, det er, at vi åbner en sidste af de her tins her. Og nu var det jo egentlig sådan lidt. Jeg ville jo egentlig gerne have åbnet den her blå her, men nu ved jeg, at der nok ligger en Messi her i, så den skal vi selvfølgelig lige have igen, for der står hernede, der står faktisk 36 kort, det er så mange, man får en gold limited edition kort, der fik vi så Aubameyang før, og den her gang, så står der også, at vi får en exclusive purple power neon limited edition kort, så det vil, altså, jeg går ud fra, at det betyder, at den er, altså, at den er sådan guaranteed at få der 100% chance i. Hvilket så er lidt mærkeligt, fordi altså, så er det ikke sådan super limited edition, hvis du bare kan gå ud og købe det i en tin og være 100% på det. Det kunne være lidt federe, hvis jeg ved godt, det bliver sådan lidt gambling-agtigt hurtigt, men det kunne egentlig være fedt nok også, hvis det var lavet sådan, at altså, du skulle købe de her tins, som selvfølgelig er lidt dyre, men så kan du også få nogle lidt federe, lidt flere, altså lidt mere sådan special cards-agtigt, I don't know. Det er måske bare mig. Men i hvert fald, om ikke andet, lad os tage hul på æsken. Vi kan se, at vi har den her igen, hvor Jesus, det var højt. Vi får vores 36 kort. Og lad os se, hvad vi har gemt i posen til os den her gang. Vi starter ud i hvert fald først og fremmest med Chelsea-kort. Og vi får Thiago Silva igen, men den her gang er det her lidt mere specielle holographic design. Det er fedt, det kan jeg godt lide. Og så får vi endnu et Man of the Match signature starter. Vi får det her. Vi har en Nabil Fekir. Nice. For os next gen af ham her, Jeremy. Aldrig hørt om ham. Og endnu et, wow, okay, vi vælter i de her signature style cards, men de er vildt fede. Altså, vi får en Gabriel Martinelli den her gang fra Arsenal. Fortsætter en matchwinner den her gang, Antoine Griezmann. Så får vi først også en Kulusevski, det her styler. Også et vildt, vildt fedt design. Vi får Thomas Suchek, en forser. Wow, en gammel levende Messi. Vi får også i det her special card her. Igen, Messi, bare generelt form er fedt, men jeg lige får med i det her special card her. Oh fucking take it, det er vanvittigt fedt. En af de bedre pulls, vi har haft os indtil videre. Vi fortsætter med matchwinner kort. For en Riyad Mahrez den her gang. Igen, det er vanvittigt, hvor mange special cards du får i de her booster tins her. Så får vi også en af de her, hvad er det, en Pedri Styler. Og så får vi, og vi får det her, fuck hvor fedt. Det er det her mega random, sådan shield-agtige kort, og der står alt muligt bag på os. Der står sådan en lille sådan historie omkring ham. Okay. What the fuck? Fuck, hvor er det et fedt og mega, mega, mega unikt design. Design det her, Tonali. Fuck, hvor er det fedt, mand. Det er sådan lukket af de fedeste designs, de har lavet det her. Det ser vanvittigt nice ud. Hov, se, der var faktisk et, jeg fik et Jordan Henderson-kort her. Der, prøv at se, der var den der grønne baggrund. Læg mærke til, prøv at sammenligne den i forhold til det her andet her. Med Van de Beek, for eksempel. Så der var, det var det, jeg læste om, som var sådan, jeg vidste ikke rigtig, hvor specielt det var. Men okay, jeg tror, det er første gang, jeg har fået det. Men fedt nok. For endnu et Chelsea-kort, der står midfielder på igen. Skulle vi gætte på, det er en Mateo Kovacic. What the fuck, dude? Jeg har fået sådan 4 spillere fra Chelsea, og to af dem, altså det har været 2 gange det samme. Det har været 2 gange Mateo Kovacic, 2 gange Thiago Silva, eller er det 3 gange Kovacic, eller den stil. Det er lidt trist egentlig, men den ene Thiago Silva var selvfølgelig et special card, men stadig. I don't know. Og så har vi den selvfølgelig, yes, der var den der, mine damer og herrer, igen den her Lionel Messi Limited Edition kort. Det er igen vanvittigt lækker design. Jeg synes så stadig, det er lidt ærgerligt, det her med, at, altså,
ja, at det ikke er så rare åbenbart, så det er limited edition, men du får det vidderligt garanteret i din booster tin. Så er der noget, det synes jeg er lidt nederen, men altså, det er stadig et fedt kort, så der er ikke så meget at sige til det. Spørgsmålet om vi har flere special cards gemt i vores sidste pakke her. Vi får vores limited edition, der igen, der står der med, at der er sådan garanteret et gold limited edition card. Den her gang, der får vi altså ham her, min gode gamle ven, Hyomin Sun, mine damer og herrer. Fuck, hvor nice. Også et af de lidt federe kort at få. I'll take it. Og til sidst har vi altså David Silva, også i det her gamle retro design, som igen er vanvittigt fedt. Og yes, med det så var det faktisk vores høst her engang. Nu sidder jeg bare og kigger kortene igennem. Nogle af de federe, vi har fået det selvfølgelig. Altså, der er den her Heung-min Son selvfølgelig. Vi fik det her Messi. Jeg ved godt, det var guaranteed. Stadig et fedt kort at få. Det her Tonali, synes jeg low-key, er et vanvittigt unikt og fedt design. Så den er også nice. Og generelt bare, vi fik også den her Messi matchwinner for eksempel. Synes jeg også er fedt. Det var så to forskellige versioner af Messi, vi har fået. Generelt er der jo bare sådan en masse special cards. Altså, vi har mange af de her next-gen cards. Vi har mange af de her sådan, altså signature style kort, som også er vanvittigt fede. Vi fik en limited edition af Aubameyang og så videre. Og vi fik selvfølgelig også de her legends her. Glem ikke dem, vi fik legend Cantona. Vi fik også Brian Laudrup i det her legend kort. Her har vi lige her, som I kan se. Og så til sidst, men ikke mindst, altså så husk også på, at vi fik også andre limited edition kort. Der var det her Trent med den her lidt sorte-agtige baggrund, som er vildt fedt. Vi fik selvfølgelig også Vinicius Junior, hvilket jeg synes er virkelig, virkelig fedt. Og så fik vi også de her tre sådan, også Deason selvfølgelig, det er stadig limited edition, så det er stadig nice. Vi fik en Ryan Kent, vi fik ham her igen, Giacomakis eller sådan noget i den stil, og så fik vi altså en Pau Torres, og selvfølgelig sidst men ikke mindst, glem ikke, at jeg også fik det her limited edition Luis Diaz kort, bare tilsendt ekstra gratis også. Det har sådan lidt en blå baggrund faktisk, så igen, super super nice. Og ja, alt i alt vil jeg sige, det var virkelig fedt igen. Jeg ved ikke, altså om det var noget, jeg overhovedet synes var spændende det her, men jeg gad bare godt lave en video med det igen. Jeg blev ikke betalt for noget som helst. Jeg synes bare, det var fedt at sådan gå igennem. Så jeg håber, I nyder at se det også. Sorry, hvis det blev sådan lidt. Jeg ved ikke, man kunne have gjort det bedre noget kameravinkel. Jeg prøvede at eksperimentere med mobilen. Ja, det fungerer ikke helt. Men anyways, mine damer og herrer, det var det for denne video. Så tak, vi som alle sammen. Smid like, hvis I kunne tænke at se mere af det her. Hvor jeg laver noget lidt anderledes end real life content. Og smid en kommentar med det også, hvis I har nogle idéer til, hvad man kunne gøre med det. Og ja, og jeg kan sige, enden selvfølgelig tak, vi som alle sammen. Peace out.